Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var fuld, og min mor sagde skå bag. Far blev sur og gik sin vej. Han ville ikke passe mig. Jeg gik i skole, mens mor var syg. Hun havde problemer med sit ryg. Vores penge, de slap op. For mor havde nemlig intet job. Så jeg var nødt til at varme op. På fabrikken, der var et job. Hvad har vi tænkt os at gøre nu, lille du, lille du, lille du? Så hvad har vi tænkt os at gøre nu, lille du, lille du, lille du? Så efter mange hårde år blev jeg smidt ud og fik mavesår. Efter det havde jeg intet hjem. Nej. Jeg rød butik og var meget slem. Jeg havde penge på min mors standkort. Hun blev sur og sagde, fuck, du er en lort. Jeg gik op til ministeren og sagde, luk røven og lidt din bag. Ja. Men ministeren var iskold. Han sagde, du kan gå fanden i vold. Hvad har vi tænkt os at gøre nu, lille du, lille du, lille du? Så hvad har vi tænkt os at gøre nu, lille du, lille du, lille du? Er det en hest?